Hej alle sammen, og velkommen til en video. I dag sidder vi inde på stranden, og jeg tror vi nåede til episode 8 eller 9, hvis jeg ikke skulle have helt fejl i den. Men ja, jeg har til her står til Las Vegas, do not take warning XD. Det er det, vi prøver til at trigge i hvert fald, og der har vi i hvert fald skaffet lidt på letter. Og jeg har også lidt inde i min kiste her, de er heldigvis dækket. Har vi lige akkurat plads til dem alle? Ja, vi havde lige overalt plads til alle poletterne. Hvilket, dem skal vi bare hen og gemme med det samme. Men så er der lige en ting her på den her cellegang. Den første celle, den er vi simpelthen været så heldige at få, som I nok kan se der. Den ejer jeg, og der er bare et farm derinde. Men det skal vi selvfølgelig have lavet på i den her video. For vi skal selvfølgelig have indrettet den med test room. Vi flytter test room i hvert fald derhen. Og det vil jeg komme til at gøre i den her video. Så ja, det er jo bare super fedt, at vi har fået skaffet den, så vi har en celle, vi kan flygte nemmere ind i, hvis vi kommer i fight eller noget lignende. Men jeg tænker egentlig bare, at jeg lige får fyret alle de her poletter. Jeg tænker, at jeg starter med Irene i hvert fald. Vi skal se, hvor der er Irene der, Irene der, og der er Irene der. Men ja, der kommer det. Hvis I ser mig episode, så gør jeg bare ligesom vi plejer at gøre der. Godt, der fik vi fyret alle poletterne i hvert fald, og jeg tænker lige om, jeg ved ikke om jeg kan tage, jo det kunne jeg godt, skal vi altså lige tage fyre de sidste 6 poletter i hvert fald, men vi kommer til at lave om på cellen, og vi kommer også til at sælge en hel masse, vi har en 3 række prøvet, vi har en lidt over en DC, hvad hedder, af det der i character screen, som vi skal sælge, inden vi laver om på cellen. Og så kan det være, at vi lige miner til nogle keyser, i stedet for at vi skal smadre keyserne, så at få keyser til at kunne placere i den nye celle. Det kan være, at vi også lige, vi har vores økse her, som vi lige kan gå hen og smadre noget træ med. Så det kan være super fedt, nej, hvis vi lige, kunne få råd til lidt keyser i hvert fald. Så ja. Jeg tænker bare, at vi tager de sidste 2 dampflader, så smutter vi hen i cellen i hvert fald. Og der var jack på den. Ja, det kunne også være meget. Det var meget ærgerligt, at vi lige fik jackpot. Men man ved aldrig. Måske kan det være, at jeg har fået det på den her palette. Måske får jeg det ikke. Men vi var i hvert fald en for jackpot på en af paletterne. Jeg ved ikke lige, om man så kunne se det på riggen. Det tror jeg umiddelbart ikke lige. Så ja. Jeg kolder egentlig bare lige til jer hen i cellen. Så i hvert fald vil jeg være hen i cellen. Og jeg tænker bare, at vi starter med at tage alt prøvet det i hvert fald. Og gør noget at sælge det. Og så tager vi kaktus løbende i hvert fald. Vi har lidt prøvet her i hvert fald, og vi har også lidt der. Vi har lige akkurat plads til prøvet, og så må vi i hvert fald ned i VM. Så er vi nede ved VM i hvert fald, og lad os se, vi har hvad? Vi har 12,87 mil til at starte, og så sælger vi 2 prøvet, og så sælger vi egentlig bare stacks, og vi tjener kassen på det her. Så vi kommer op på omkring 16 mil måske. Hvad så, det ikke meget? Jo, 15,3. Det var egentlig meget nice. Og tager vi egentlig bare en masse kaktus. Der er også alt det der. Lige 2 stacks der, og så er der lige 3 sæt ud til der. Et par omgange i hvert fald. Vi skal i hvert fald ned et par gange for at kunne sælge alt det her. Men det kommer også til at give en god slat penge i sidste ende, kan man så sige. Så
Det går meget fedt, hvis vi kommer op på de... Ja, det kan vi nok ikke. Men omkring 20 mil, det kan være meget nice, hvis vi kommer op der på et tidspunkt. Det kan være, at vi har det til næste video, eller skaffer det næste video håndfra. Fordi det bliver meget med bare at sælge. Og sælge, og sælge, og sælge. Her får man kun 25.000, så det... Ja, det... Der, vi kommer nok op på 17-18 mil i slutningen, når vi har solgt alt. Forhåbentlig i hvert fald. Jeg tjener cirka en mil for sådan der inventory. Så ja, yeah, det er egentlig meget nice. Hvis man tjente lidt over 3 mil for et inventory med brød. Men lad os egentlig bare få solgt alt det der rigger. Men lad os bare få solgt alt vores kaktus. Okay, der er nogle risikoer her. Nå, der skal være... Okay, så tager den her eller... Ja, det... Det skal ikke være op til mig, om han gør det i hvert fald. XT. Så har vi lige et inventory med, og så er der altså kun et inventory tilbage bagefter det her. Så ja, det er jo egentlig meget fedt. Men vi skal i hvert fald sørge for at få alle tingene med, når vi sådan rykker hen til den anden celle. Da ja, for eksempel topper celler sådan noget, for eksempel. Det har vi jo ikke, vi har jo ikke endelig jern, så det kan vi ikke bare lave af hele tiden. Så det skal vi i hvert fald sørge for at få med, så vi kan lave karakter sammen igen. Så ja, yeah. Og der er faktisk også kommet en del op i det her ring, vi er, jeg er oppe i. Hvilket også er super nice. Så det kan være, der kommer noget pp udefra. Det ved jeg ikke, men jeg har ikke været herinde så meget. Hvis I ser bal 16,5. Altså jeg har ikke været inde på strandet så meget her for tiden, da yeah. Mario Hoff lige har lavet reset og sådan lidt. Det er jo meget fedt. Så ja, yeah. Vi tager egentlig bare det sidste inventory, så skal vi begynde at lave om på i hvad hedder vores vores hytte. Så skal vi have lavet chest room derinde, og i hvert fald så håber vi, at vi kan få lavet det sådan nogenlunde identisk chest room med det vi har nu. Så jeg kan aldrig huske, om det er den tredje eller fjerde sidste. Men her har vi det sidste kaktus. Har vi noget, der er i gang med at brænde, eller et eller andet? Nej, der er det så ikke. Så vi hopper egentlig bare noget med det her kaktus. Og så skal vi egentlig lige finde ud af noget med nogle kister bagefter, så se, når vi skal lave... når vi skal lave selve med de kister, der skal være derinde. Så ja. Men ja, den dag jeg optager den her video, det er faktisk for min fødselsdag, så... Ja, det... Så bliver jeg jo 17 år. Så skal jeg så opdatere min beskrivelse med, hvor gammel jeg er. Men ja, det kan jeg altså gøre på et andet tidspunkt. Det behøver jeg gøre lige nu. Og så vil jeg lige de sidste 22 stykker enkeltvis her. Kom i næste... Kom... Åh, oh, vi kommer på 17,12, kan det... Nej, 17,11. Så vi starter på 11, så vi tjener cirka 6 millioner i den her video. Det var meget godt. Det er en del tæt penge i hvert fald. Og jeg har hørt noget med ring, det der i PC, det kommer til at koste 50 mil. Det har jeg fået hørt spændende i hvert fald. Men ja, jeg kommer egentlig bare til at begynde at lave om på cellerne. Og lige finde ud af, at jeg har materialer til f.eks. kister og det jeg lige skal bruge. Så der, det næste jeg ser, det kommer i hvert fald til at være timelapsen. Mig der kommer til at bygge på vores session.
Godt så. Så kom vi hen i cellen, og vi tog i hvert fald bare lige det, der var i kiserne, for jeg kunne se, at recorden begyndte at blive et godt stykke længde, så... Enten mere for langt, så tænker jeg i hvert fald bare lige, at jeg vil stoppe den, og så kan det være, at vi bare lige tager resten off camera i hvert fald. Så ja. Yeah. Jeg kan lige tage mit inventory op igen i hvert fald. Sådan der. Der. Og sådan der i hvert fald. Så ja, jeg vil sige mange tak for at se den her video. Husk at smide like, subscribe til kanalen. Og så ses vi bare i næste video. Hej hej.